Lørdag eftermiddag i Aarhus, 21. runde af dette sæsons Superliga AGF med besøg fra AC Horsens. Et AGF-mandskab, som ikke har tabt de seneste 4 kampe. 3 af disse er blevet uafgjort, og så et Horsens-mandskab, som skulle forsøge at viske blamagen på 1-4 fra i mandags. Altså en kamp, hvor tilskuerne fik masser af dramatik, masser af muligheder. Det foreløbigt største højdepunkt på det her tidspunkt spillet 24,5. Robert Veselowski ude og tage med hænder uden for feltet. Ikke noget rødt kort. Martin Retov manglede sin marker i dag. Spelman sad ude med karantæne, men Retov han dominerede hele midtbanen, hele kampen stort set. Her plukker han returen efter et hjørnespark ned. Der er spillet 43,5. 1-0 til gæsterne. Og hvis man ser bort fra den her Veselowski-ting, hvor der skulle have været rødt kort, var det fuldt fortjent. Pauseføring. 11 minutter plus det løse ind i anden halvleg. Et klodset begået straffespark af Adam Eckersley, som vi ser på billederne her, er kendelsen korrekt. Anfører Niels Lodberg bliver sat til at eksekvere. Ikke godt nok sparket, synes jeg, men også en fin redning af Steffen Rasmussen, og altså forlænget liv her. Og wake-up call for alvor til hjemmeholdet AGF. Og de skulle op og jage en scoring. Og se her, der kommer en. Søren Berg finder Søren Larsen, indskifteren på fornemmeste vis. Og Søren Larsen scorer for 7. gang. Nej, det gør han så ikke, for der er vinket og fløjtet for offside. Anders Poulsen, ikke den mest populære mand i Aarhus i dag, og som billederne her viser, fejlagtigt vinket og fløjtet på det her tidspunkt, skulle det altså have stået 1-1. Vi hopper videre. Indskiftet Osama Akaras, indlæg fra Eckersley. Kæmpe mulighed her til Søren Berg. Veselowski redder. Veselowski stod en fremragende kamp. Søren Larsen scorer for anden gang, men igen, og denne gang korrekt, vinket og fløjtet for offside. Se med her. Der redningen, der rører han den. Og Veselowski altså foran Søren Larsen på det tidspunkt her. Den her gang var kendelsen korrekt. I stedet for sker det her. Lodberg sparker frem. Hajdarevic, indskifteren, finder den anden indskifter. Fagerberg, fremragende samarbejde de to imellem. Alene de to med Steffen Rasmussen, som selvfølgelig er chanceløs. Og Hajdarevic, som spillede sin 9. kamp i sæsonen i dag, scorer for første gang. Fagerberg kom ind efter 32 minutter i første halvleg, da Absalonsen gik ud med en skade i baglåret. Spillede fremragende svenskeren, og Hajdarevic var kommet ind i stedet for Henrik Toft. Så skulle AGF jage endnu mere. Det var altså en kamp om tredjepladsen denne lørdagskamp. Akaras fremragende aflevering. Stefan Petersen tager bolden ned med brystet og hamrer den ind bag Veselowski. Og reduceringsmål her, altså 5 minutter før tid. Stefan Petersen, der spillede sin Superliga-kamp nummer 100 i dag, og nummer 12 mål til følge her. 1,5 minut er der tilbage. Frispark. Retov. Prøv lige at se den der. Bang. Det kan godt være, at det her det er 21. rundes første kamp, men må ikke, at vi får rundens mål her. Krøller den med tilpas fart. Martin Retov. Fremragende. Og Horsens vinder altså i Aarhus med 3-1.